Brænder du også efter at komme ud på racerbanen og mærke adrenalinen koge, mens du udforsker dine evner bag rattet, så er du ikke alene. Vi står klar med kalenderen for Porsche on Track arrangementer 2021, og som sædvanligt, så er det program pakket med fart og spænding. Alle er velkomne. Porsche on Track er skabt til enhver, som har en track-egnet bil, og som ønsker at blive bedre til at udnytte idealkurver, finde bremsepunkter, ramme apex og finde ud af, hvordan man bruger speederen progressivt og udnytter bremserne bedst muligt. Vi har tre professionelle instruktører, som er med til at gøre dagen sjov og lærerig, og vi inddeler deltagerne i forskellige grupper alt efter erfaring. Porsche on Track 2021 afvikles over 4 events, og det første arrangement skydes i gang på Ring Knudstorp den 11. maj. Den 22. juni går det løs på Padborg Park i Sønderjylland, og den 6. august er vi på Bilsterberg i Tyskland. Vi vender tilbage til Ring Knudstorp for at afslutte sæsonen den 22. september. Den nye Porsche 911 GT3 blev lanceret den 16. februar. Det er altså efterfølgeren til den, vi har stående her i baggrunden. Og Monique, vi har den nye Porsche 911 GT3 med til samtlige on-track events i 2021. Kørsel behøves ikke udelukkende at foregå på banen. Det er nemlig muligt at prøve Porsche Sim Racers til Porsche on Track og få kyndig vejledning af en gavet e-sportkører. Hvis det her lyder som noget for dig, så vil det glæde os at se dig til et af Porsche on Track arrangementerne i 2021. Vi har et begrænset antal pladser på vores events, så det er vigtigt, du får dig tilmeldt i god tid. Og det kan du gøre inde i Porsche Shoppen. I Porsche Shoppen er det muligt at tilkøbe transport, købe plads til en ekstra ledsager, hvis man ønsker at have en gæst med. Og til eventet på Bilsterberg kan man købe hotelovernatning til aften før og en middag sammen med alle de andre deltagere. Hop ind på PorscheShop.dk og se de forskellige tilkøbsmuligheder, der er til de forskellige events. Og nu er det jo coronatider, så hvis det imod al forventning ikke bliver til noget, så får du selvfølgelig dine penge tilbage. Vi ses på Porsche on Track 2021.